Den bedste kamp, det må nok være Italien-Brasilien fra 82. Italien skulle vinde for at gå videre til semifinalen. Ej, altså Brasilien, de skulle have vundet, for de spillede bedst, ikke? Ah, var der godt scoret, det der. Men de lavede nogle kiks nede i forsvaret, og det straffede Paolo Rossi så, og blev samtidig også topscorer ved det VM. Selvfølgelig havde vi set en fantastisk kamp, men vi havde nok, de fleste af os ville nok have haft, at Brasilien gik videre. Og der kom så udligningen. Man kan se, som Sepp plejer at sige, at det er de små marginaler. Og to mand fri ind på midten, Paolo Rossi. Verdensmesterskaberne i fodbold. Right. Igen håbløst brasiliansk forsvarsspil. Fra 31. maj på DR1.